Er du klar, Sten? Mm. Ja. Ja, det skulle lidt en skam, jeg ikke fik spillet badminton i sidste uge. Men nu er jeg lejnet op. Ja. Net og hele lortet. Er du god til at spille badminton? Ja, jeg har aldrig prøvet det. Men okay. Okay. Hvad jeg tænkte på, om du var frisk på at spille en gang strip badminton? Altså ligesom strippoker? Ja. Så hver eneste gang, du taber en bold, så skal du smide et stykke tøj. Come on, mand. Ja, okay. Ja, cool nok. Okay, cool. Så lad os lige varme lidt op. Skal du varme op? Ja, selvfølgelig skal jeg lige varme op. Nej, det gider jeg sgu. Så går jeg lige ud og ryger, ikke? Jeg tror ikke lige, Sten han er klar over, at jeg er dansk mester i damedobbel 1993. Du. B-rækken. Jeg er mester nummer 6. Baby. Maja Karin. Så. Så er vi klar. Sten, er du klar? Ja, kom. Så er det whoop-ass time. Det der begynder helt, mand. Nej, den tæller ikke med i stregen.